Ej, okay, det er også bare tarveligt, så kommer der bare sådan nogle zombier. Åh, det er en dør. Nå, okay. Var den tippet til mig? What? Ej, okay. Og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på min kanal. I dag så sidder vi inde i et map, og det her map, det er et 1.13.2 map. Og det hedder simpelthen Unfair Halloween, som I kan se heroppe. Det er simpelthen Unfair Halloween, og der er faktisk blevet lavet andre Unfair Maps af den samme map creator, eller hvad man kan kalde det. Så han har i hvert fald lavet en masse maps, så vi skal gerne have mig til at prøve at spille nogle af dem. Jeg ved, MC Getbro, han har spillet nogle af dem. Jeg har også været med i en af hans videoer, hvor han har spillet et af de her Unfair Maps. Men der er i hvert fald en masse forskellige af de her Unfair Maps her. Så hvis I gerne vil se flere af dem her, smid ind et like allerede nu på videoen. Gå ned og skriv det i en kommentar, hvis I gerne vil have, at jeg spiller en eller anden bestemt map. Enten med det her Unfair, eller et helt tredje map, eller andet. Det må I meget gerne gå ned og skrive i kommentaren i hvert fald. Men inden vi lige starter, så skal jeg selvfølgelig lige hurtigt her dagens subscriber. Og dagens subscriber, det er simpelthen den person, som der er på skærmen lige nu. Så stort tillykke til dig i hvert fald med at blive dagens subscriber. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den person, så skal man altså bare lige skynde sig ned og abonnere på kanalen og trykke på klokken. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det kunne være super, super fedt. Vi er så tæt på at ramme 65.000 abonnenter. Vi mangler sådan 50 eller sådan noget, så skynd dig lige ned og abonner, hvis du er ny. Det kunne være super, super nice. Og hvis du godt kan lide mig og sådan noget, så er det da bare noget, du går glip af, hvis du ikke lige abonnerer der. Så skynd dig lige ned og abonner. Det kunne være super fedt. Mappet, det er lavet af The Happy Wheels 1. Ham kan vi sådan lidt se her. Han står her, ja. Men i hvert fald, mappet, det går sådan ud på, at det er mega unfair. Det er sindssygt svært at komme igennem. Det er virkelig kort på at se. Det er altså... Jeg tror, at slutningen, den er bare lige derovre. Det er virkelig ikke større end det her, men det er stort set umuligt at komme igennem. Altså, som der selv står, Unfair Halloween. Det her, det er et Halloween-map, og det er mega unfair. By the way, jeg har ikke lavet nogen Halloween-videoer endnu. Det her, det er sådan lidt min første Halloween-video. Og det ved jeg ikke, altså jeg ved ikke lige hvorfor, men det plejer sådan lidt at gøre. Jeg plejede, fordi sidste år, der lavede jeg en masse sådan gyser maps og sådan noget i Halloween-tiden. Og jeg ved ikke lige hvorfor jeg ikke har gjort det i øjeblikket, men nu kommer der i hvert fald en Halloween-video. Så det her, det er lidt min form for Halloween-special. Jeg ved godt, Halloween det var i går, men ja, det er i hvert fald bare sådan en Halloween-special. Jeg håber det er okay, at den kommer op en dag for sent. Men der står noget her, vi skal have render distance på 8, det har vi allerede. Der er en kiste her, der er selvfølgelig ikke noget i, men det er okay, well, vi døde bare af det. Det er jo nice. Mega unfair. Vi kan ikke engang få lov til at åbne kisten, og jeg kan ikke høre mig selv. Jeg kan lidt ikke høre mig selv. Kan vi smadre alle dem her? Det tror jeg ikke, vi får noget ud af. Jeg tror... Hvorfor? Ja. Jeg ved ikke engang, om vi kan høre noget. 2 sekunder. Okay. Rolig nu, ikke? Så gør vi lige sådan her. Det her, det hjælper overhovedet ikke. Seriøst, hvad er meningen? Dør de selv, eller hvad sker der her? Hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke gøre noget. Night vision, weakness, poison. Okay, jeg tror jeg dør snart. Det tror jeg. Jeg tror snart jeg dør. Giv mig noget poison, så jeg kan dø hurtigt. Ja, kom så. Giv mig noget poison. Ja. Bum. Kast. Kom så. Okay, vi døde der. Bum. Okay. Hold da op. Det var noget af... Okay, jeg tror vi har fundet ud af, at vi skal ikke åbne den her kiste. Vi bliver nødt til at finde en anden måde. Så måske vi kan køre igennem her. Oh, really? Det kunne vi heller ikke, det kunne vi heller ikke. Det er heller ikke måden at klare det på, så vi skal ikke gå igennem der. Kan man hoppe over den? Det kan man heller ikke, okay. Kan man, så ved jeg ikke helt hvad, der er sådan en knap her. Ej, okay, det kan man heller ikke. Det er bare sådan de mest logiske ting, dem kan man ikke. Kan man kravle op på taget på en eller anden måde? Man kan heller ikke noget her, vel? Kan man noget her? Nej. Der må være et eller andet sted, hvor man kan kravle op. Hvad hvis man er herinde? Tror I det er noget? Tror I der er noget her? Jeg ved ikke, altså det kan seriøst være alting. Der er også custom texture pack på, som I kan se, så det kan virkelig være alt, altså alt muligt, altså alle de her textures, det kan jo bare være alt muligt andet. For eksempel, der kan være en af de her blokke her, som der gør et eller andet, men fordi det har en texture som en anden blok, så jeg tror det er en anden blok, så kan jeg ikke gøre det alligevel. Så det er sådan, det kan gøre alt muligt måske, men jeg ved det ikke helt. Jeg ved, måske skal jeg gå herind. Skal der noget så? Nej, okay. Kan jeg smadre noget overhovedet? Jeg kan ikke smadre noget overhovedet. Okay, det er lidt pinligt, jeg allerede er lost her. Der er ikke noget udenfor, vel? Er der noget udenfor? Skal jeg kravle op på den her måske? Kan jeg komme herop? Kan jeg komme herop? Nej, det kan jeg ikke, okay. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Men jeg må ikke åbne den der, vel? Nej, jeg må ikke åbne den. Jeg må ikke åbne kisten. Kisten, det er seriøst den værste. Den skal jeg bare ikke åbne. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg ved legit ikke, hvad jeg skal. Jeg har ingen idé. Wow, nej, jeg kom til. Nej, oh my god. Jeg prøvede seriøst bare at klikke rundt for at se, om der er et eller andet, man kan klikke på. Der skal være et eller andet, tænker jeg. Okay, well, kan de lige dræbe mig igen? Eller skal jeg bare skrive slash kill? Kan man det?
Det er der ikke noget, der hedder. Jo! Kill here? Nej, okay. Kan man skrive slash suicide? Det kan man heller ikke. Okay. Jamen, så må jeg jo bare gøre dem her lidt sure, tror jeg. Det er måske måden. Okay, jeg får bare mega meget healing. Jeg kan også slå dem ihjel. Tror jeg, jeg kan nå at slå dem ihjel? Okay, det ved jeg ikke. Det kan være, at jeg kan være mega god her. Okay, det ved jeg ikke. Kan de ikke bare slå mig ihjel snart? Det kunne være lidt rart. Ja, kom så. Poison også. Bare det hele. Det er helt fint med mig. Bare fyr en masse poison på mig. Ja tak. Endelig. Okay, aldrig nogensinde åbne den her kiste igen. Det husker jeg til mig selv. Så jeg ved bare ikke, hvad vi skal gøre så. Dreng og piger, det her, det var legit det, som jeg sagde lige før. Der er en blok, som... altså, bloksene, de er bare blevet lavet om med teksterne, og det her, det er så en trapdoor. At jeg sagde det lige før, det er seriøst voldtilfældigt. Og så har jeg ikke engang tjekket den her blok. Okay. Oh, hvad fik vi der? Det ved jeg ikke, hvad vi fik. Diamond? Jeg ved ikke, okay. Jeg var lidt bange for at åbne den, men jeg åbnede den alligevel. Der var en diamant den i. Kan vi også åbne den her? Det kan vi. Okay. Okay. Okay, der er en kiste her. Den kan vi også gøre. Oh, hvad står der? Pumpkin picker. Remove all of the pumpkins in the patch. Okay. Så. Ej, okay. Det er også bare tarvligt. Så kommer der bare sådan nogle zombier. Ja, så må vi da lige nakke dem. Kan vi lige få lov til... Ej, vent. Nej. Lad være. Du skal ikke slå mig ihjel. Sådan. Boom. Vi har fået et pumpkin. Okay, vi stiller os lidt væk nu. Okay, okay. Vi skal måske ikke hoppe dernede, tror jeg. Eller så skal vi, altså det kan være alt vi skal jo. Det giver jo ikke nogen mening. Nå, vi kan vel bare fjerne dem så. Vi stiller os lidt på afstand til. Hvis der nu. Wow. Ej, okay. Jeg skulle have stået meget længere på afstand. Nå, vi kravler herned igen. Vi mistede også vores diamant, så den skal vi lige have igen. Boom, okay, godt nok. Godt, så lad os se. Vi skal fjerne alle sammen, undtagen den her. Godt så. Det prøver vi. Det prøver vi. Vi skal... Hvad det... Ej. Okay. Jeg havde lige glemt, der var sådan en her. Okay. Ej, jeg skal ikke sætte mig fast igen. Så, hvad laver ham der? Han står bare og hopper. Jamen, det er også super sjovt at svømme, jeg ved det godt. Nå, men er det også sjovt at dø? Værsgo. Nå. Vi skal lige have nakket alle de her pumpkins. Undtagen den med creeperen, fordi jeg er rimelig sikker på, at en charge creeper eksplosion, den er lidt større, end hvad jeg kan overleve her. Så jeg tror måske bare, at det er en del af ting, at jeg ikke skal tage den. Eller er det... Skal jeg tage den? Skal vi lige prøve at se. Okay, hvor kan jeg stille mig hen? Hvor jeg mindst dør? Okay, den er 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4. Det vil være bedst. Åh, jeg kan selvfølgelig bare løbe herned. Okay. Åh, den skal springe, eller hvad? Var den TP'er til mig? What? Ej, okay, jamen så kan man jo ikke gøre noget. Okay, nå, så... Jeg tror altså ikke, jeg skal smadre den der alligevel. Det tror jeg lader være med. Så må jeg se, om jeg kan klare mappet alligevel. Om jeg kan komme videre. Hvor skal jeg overhovedet hen bagefter? Lol. Hvor skal jeg overhovedet hen? Er der et eller andet... Kan jeg hoppe over her? Nej, jeg kan ikke engang hoppe over. Hvorfor kan jeg ikke? Hvad skal jeg så gøre? Jeg ved jo ikke, hvor jeg skal hen nu. Okay, så hvis jeg smadrer alle dem her... Hvad gør jeg så? Jeg skal jo herover på en eller anden måde. Men hvordan? Nej. Ja, tror jeg. Men hvad mener de her væg? Det kan være, jeg kan højreklikke på en af væggene. Eller på skelettet måske, skal vi lige prøve at se. Lad mig lige komme ned, sådan der. Nej, okay. Er der nogen af dem, som der er sådan en fence eller sådan noget? Jeg kan ikke løbe igennem noget. Kan jeg højreklikke på den? Okay, det kan være, jeg bare skal starte med at smadre det her. Undtagen den ene. Så det gør vi. Vi smadrer alle pumpkins, undtagen en. Så må vi se, om der opstår et eller andet, som vi kan bruge til noget. Det kan være, at vi kan højreklikke på nogle af dem her. Er der nogen af dem her, som er sådan en trap? Nej, jeg ved det ikke. Okay, vi skal smadre den her også. Så. Så de skal lige dø her. Bum. Okay. Hov, vent. Der er en hopper her. Nå, vent lidt. Hvad står der? Der står ikke noget på dem her. Nej, okay. Spørgsmålet er, jeg skal smide noget dernede. Og jeg gætter på, at enten så må det være pumpkinsen, eller også er det diamanten. Og det man nu nok skulle tro, det var, at det var pumpkinsen, man skulle smide derned. Så alle, fordi det er nemlig det seneste, der lige har været her, og vi har fået en hemmelig diamant, vi skal lige have den der med. Alle ville tro, at man skulle smide pumpkinsene deri.
Så de smarte, som kender mappet, de ville tro, man skulle smide diamanten deri. Men fordi at det er et omvendt map, og fordi man skal ikke gøre, hvad man tror, så smider vi pumpkinsene i. Men det gør vi ikke alligevel, fordi vi smider diamanten i, men ikke alligevel, fordi vi smider pumpkins. Okay, det er bare ellebille, mig fortæller. Lad os prøve pumpkins. Ja, okay. Det var ikke det, man skulle. Ellers så var det, men vi kom jo igennem. Men der var sådan en pressure plate, hvor det var en weighted pressure plate. Der kan det jo så være, at man skal smide diamanten. Men lad os lige undersøge det. Det kan også være, at man slet ikke skal bruge den. Lad os prøve at se her. Bam. Okay, lad os lige nakke alle dem her. Jeg ved ikke engang, hvorfor de... Altså, helt ærligt. Det er da træls, at de er der egentlig. Nå, de bevogter bare pumpkinsene. Det skal de da også have lov til. Okay, lad os prøve at se. Det var i hvert fald pumpkinsene, man skulle smide dem ned i, er ret sikker på. Så ja, vi prøver bare at smide dem derned igen, og så må vi lige se. Lad os gøre sådan der. Okay, sådan der. Man kan også egentlig bare gå rundt om. Kan man ikke? Vi skal passe lidt på. Okay, vi går den her vej. Der er ikke noget spændende. Jeg tror... Okay. Det måtte man ikke, eller hvad? Okay. Jeg synes, det er svært, men jeg synes faktisk, at jeg er kommet lidt langt i forhold til... ja, det ved jeg ikke, hvor svært det er. Jeg glemte lige, at det var den der. Jeg glemmer seriøst det hver gang, at det er den der... At zombien er i. Så. Nu skal I lige gå væk. Så også dig. Du skal ikke bare stå. Altså, jeg ved godt, det er rart at bade og sådan noget, men ja, det er måske ikke lige Halloween-tiden. Det er en lille smule koldt. Så måske du skulle gå indenfor. Okay, lad os se. Alle sammen undtagen Charge Creeper. Det plejer at fungere. Det kan selvfølgelig også være, at grunden til, at jeg døde der, det var på grund af, at det var med Charge Creeper. Ja, altså, alt kan ske her, ikke? Nu er den åbnet. Vi skal ikke gå igennem der. Lad os prøve den her anden vej. Lad os prøve det. Lad os se her. Trick or Treater står der derovre. Dør vi ikke for dem her, vel? Okay, jeg er sådan virkelig paranoid for alting. Alting. Tør vi at løbe derind? Vi skal ikke den vej, fordi... Ellers så skal vi... Og der er gang. Der er en kiste her. Large chest is locked. Nej, okay, oh my god. Well, vi skal ikke trykke på tingene. Altså... Eller nogle gange skal vi ikke, men... Oh my god, jeg forstår ikke det her. Altså, det er sådan en map, man virkelig bliver sur over. Det kan også være vel lidt, hvis man bare gør sådan her. Tror jeg, så man kan? Nå nej, der... Nå, der er ikke nogen endnu. Der er ikke nogen hopper, før man har smadret. Hvor mange skal man smadre? Tror jeg. Lad os prøve at se. 7. Lad os prøve at lade være med at smadre den til at starte med. 8. Man skal smadre den her, tror jeg. Au, okay, den hopper bare lige over. Okay, ja, så kommer den der hopper der. Ja, gå nu væk. Så. Haps. Jeg skal ikke dø på det her. Lad lige være. Åh, nej. Okay, sådan der. Det ville være lidt pinligt, hvis jeg døde til de zombie der. Bam. Og bam. Okay, sådan der. Okay, 9. Det må vel være fint. Sådan der. Og så løber vi den her vej. Ja. Og så skal vi et eller andet herover. Man kan ikke hoppe over her. Nej. Kan vi løbe den her vej overhovedet? Det kan vi ikke engang. Okay, vi skal bare prøve alting. Hvis vi nu... Kan man stille sig op på den her? Det kan man heller ikke. Vi kan ikke gøre noget andet end at trykke på den knap. Amen. Jeg forstår det ikke. Hvad skal vi så, hvis vi ikke skal trykke på den knap? Hvad skal vi så? Vi skal i hvert fald... Okay, nu prøver vi lige at gøre det lidt hurtigt og komme derover, sådan så at vi ikke bruger al vores tid på at komme igennem mappet. Så vi tager lige alle dem her først. Så... Jeg tror ikke engang, skal vi overhovedet nakke dem alle sammen. Åh, ikke den. Det var lige før, at jeg havde nakket den forkerte. Sådan der. Lad os lige prøve at se. Bum, og... Godt så. Ej, hvorfor kan jeg ikke hoppe? Jeg må lige komme herover, så jeg kan hoppe. Så... Ja, okay, det gik lidt hurtigere, sådan der. Bum. Hov, jeg har kun 8. Det virkede alligevel, okay. Nå, okay. Jeg forstår ikke, kan man hoppe her? Man kan ikke hoppe, vel? Jo, man kan hoppe her. Kan jeg smadre noget her? Nej, okay. Og jeg kan ikke løbe igennem noget af det her. Okay. Jamen, så ved jeg seriøst ikke, hvad jeg skal. Kan jeg hoppe herinde? Kan jeg hoppe her? Kan jeg åbne noget her? Måske nedenunder? Jeg prøvede. Trick or treater, one diamond please. Jamen, jeg kan jo ikke kaste den derover. Jeg kan ikke engang hoppe. Tror jeg kan kaste noget så? Jeg kan ikke engang... Okay, det kan jeg heller ikke. Ja. Den er jo straks værre, den her. Og jeg kan heller ikke... Den der knap skal jeg bare ikke trykke på. Sådan er det. Og jeg kan hoppe her, men det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget. Kan jeg smadre noget? Åh, det er en dør! Nå, okay.
god. Well, vi skulle ikke trykke på den knap. Okay, så lad os prøve at se. Det kan være, jeg tror nemlig, at det der, det var en, altså det var vejen videre. Det tror jeg. Jeg tror, der var et eller andet, som den åbnede op for. Fordi at vi var sådan lidt lost, og det var seriøst det eneste, vi kunne der. Så jeg tror lidt, at det har noget at sige om vejen videre. Så jeg tror, at vi skal prøve at gøre det samme, og så må vi lige se, om det åbner op for et eller andet. Så lad os lige prøve at se, om det gør det. Om vi kan trykke på en anden knap eller et eller andet. Det kan være, der var to knapper inde i rummet. Nu må vi lige se. Au. Og bam. Okay, godt så. Ned med dig. Og så løber vi igennem her. Kan vi hoppe over her? Okay, det kan man ikke. Der er barriers over. Okay. Vi åbner døren her. Der. Og ikke tryk på den. Okay. Åbner en dør der. Er der flere døre? Vi skal bare ikke trykke på den knap der. Det... Måske vi kan trykke. Ej, vi kan stadig ikke trykke på den. Okay, man skal virkelig bare prøve alt, ved jeg. Men altså, sådan er de her maps her. De er helt vildt langt ude. Men sådan er, er de her maps her. Så vi skal virkelig bare prøve alt. Hov, vi tager ikke den først. Det gider jeg ikke. Vi skal lige have noget plads til at fighte. Så vi laver lige noget plads her. Vi har seriøst gjort det her 100 gange nu. Det er bare dødens pølse med, altså, af det her map her. At det er lige starten. At vi skal gøre det. Sådan der. Bum. Okay, jeg er begyndt at blive lidt rutineret i at slås mod zombier nu, så ja, det er fint nok. Kan man egentlig bare droppe en? Ja, okay, det kan man godt. Og den fjerner os alle sammen, okay. Huh. Okay, vi prøver lige det samme igen. Vi prøver lige at ikke trykke på den, og kan vi gøre noget nu? Nej, hvad med herover? Det kan være, at vi kan løbe tilbage igen. Er der noget nu? Døren er ikke åben eller noget, vel? Nej, og vi skal heller ikke løbe den vej. Okay, vi skal seriøst ikke trykke på den der, fordi så dør vi. Og vi har prøvet at... Hvad hvis vi lukker døren? Er der noget her? Nej, okay. Jeg ved ikke, altså den eneste mulighed er, at vi kan... Der er seriøst bare ikke noget. Vi åbnede en dør, og der sker ingenting. Really? Vi kan ikke trykke på den. Vi kan heller ikke trykke på den. Kan vi gøre det her nu? Nej, okay. Hvad hvis vi... Vi kan heller ikke løbe nogen veje rundt. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør lige nu. Vi er lidt lost, og vi kan ikke rigtig trykke på noget. Er der noget? Der er noget nede i gulvet. Åh, vi kunne løbe herned. Okay. Ja, lige som man troede, alt håber. Wow, okay. Som man troede, alt håber. Åh, der er parkour. Okay, der er sikkert en eller anden troll ved det her parkour her. Jeps, det var der. Okay. Selvfølgelig er der en troll. Der er altid en troll ved noget af det der parkour der. Altså, der kan bare ikke være en parkourbane, uden at der er en troll ved parkourbanen. Så det skal vi simpelthen ikke gøre en anden gang. Vi lærer vores fejl. Til gengæld ved vi, hvor vi skal hen nu. Vi skal simpelthen bare klare den parkourbane. Og der var simpelthen en knap ved parkourbanen, så vi ved da, hvad vi skal derover. Så helt galt kan det jo heller ikke gå, vel? Det skulle man tro. Bum. Jeg hader det der med, at der er ventetid. Det der delay på, når man slår en et eller andet, så er der delay med alle de her tools her. Sådan der. Lad mig komme igennem. Igennem her. Okay. Vi kan næsten bare lave det her sådan hurtigt nu, fordi vi ved jo godt, hvad vi skal. Bum. Okay, og så op her. Hov. Lot. Okay. Godt så. Vi kan godt hoppe herop til. Lad mig se. Herop til. Skal vi så hoppe derover? Der er helt klart en barrier. Jeg tror ikke bare, man skal hoppe efter den der knap. Ej, hvad laver jeg? Hvorfor kunne jeg stå på den også? Hvad? Jeg kunne stå på den, så I det? Så I hvor... Okay, jeg aner ikke, hvorfor jeg kunne stå på den. Lad os lige prøve at se her, det er seriøst bare et helvede, at man skal gennem alt det her hver gang. Men altså, det bliver man lidt nødt til. Okay, vi kunne simpelthen stå på den nu. Og jeg aner ikke, hvorfor, men det kan vi simpelthen vælge lidt. Hvad hvis vi bare gør sådan her? Åh, man skal nakke den. Nej, det skal man ikke. Så, lad mig komme igennem. Godt så. Vi behøver slet ikke nakke den. Okay, det har vi lært nu. Hej. Ja, vi skal lige... Vi kan bare lukke døren her, så kommer han ikke med her. Sådan der. Bum. Og vi har en pumpkin. Det er lidt mærkeligt, hvorfor vi har det. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor vi kunne stå på den, men vi kan lige prøve igen. Åh, den flytter sig efter lidt tid. Kan vi trykke på den her? Skal vi hoppe videre over, eller hvad skal vi? Jeg tror bare ikke, vi skal videre. Vi kan ikke engang hoppe. Nå, så skal vi der. Jeg aner ikke, hvad vi skal. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer. Men jeg ved i hvert fald, at vi ikke behøver at nakke de zombier nu. Så vi kan egentlig bare løbe hurtigt igennem den. Sådan her. Vi skal bare lige have nakket 8. Nej, vi skal have nakket alle dem her. Så vi tager zombierne til sidst alligevel. Og så kaster vi bare et pumpkin derned. Lige snart vi kan.
Sådan der. Okay, og åben. Bum. Godt så. Perfekt. Det er meget nemmere det her jo. Det man behøver slet ikke bruge tid på det. Og så lukker vi bare der igen, sådan så zombierne de ikke følger med. Okay. Godt så. Så langt, så godt. Hov, lad mig lige. Okay, mærkeligt. Lad mig se her. Vi går herop, lander på den der, skrot på den. Kan vi hoppe herover så? Tror I det? Okay, det kunne vi ikke. Jeg aner ikke, hvor vi skal hen. Hov, jeg er overlevet. Vent, der er vand herover. Lad mig komme ned i vandet. Jeg vil ikke dø. Okay, jeg tror heller ikke, vi dør. Nå, vi er overlevet. Vi er overlevet lavaen. Hvor kan vi hoppe hen så? Hvis vi heller ikke kan trykke på knappen. Det forstår jeg ikke, hvorfor vi ikke kan det. Kan du lige lade være med at brænde? Tak. Sådan der. Godt så. Okay, så hvis vi hopper herop. Derop. Kan vi så? Vi kan stadig ikke trykke på den, vel? Nej, vi kan altså ikke trykke på den. Det ved jeg ikke, hvorfor vi ikke kan. Er det meningen, at man skal kunne trykke på den? Nå, der er bare en masse knapper. Okay. Det er nok meningen, at vi skal herned. Kan vi? Vi kan stadig ikke trykke på den. Nå, nu dør vi. Okay. Det døde vi på. Vi kan ikke rigtig komme så langt eller så meget videre, efter at vi har... Ja, efter at vi har hoppet derover. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre det. Vi er en lille smule lost igen. Det her, det bliver en meget lang video, hvis vi ikke snart finder ud af det. Så vi bliver nødt til lige at finde ud af det. Lad os tage den der, og så kan jeg pow. Godt så. Vi skynder os bare igennem. Åh, der fik vi et pumpkin mere. Ej, flyt dig. Du skal ikke følge med mig. Okay. Boom. Okay, nu skal vi altså lige finde ud af, hvad vi gør her. Åh, vent. Men vi tester lige med et pumpkin. Det kan man ikke. Nej, det tænker jeg nok. Hvordan kommer vi derind? Kan vi komme derind på en eller anden måde? Ej, jeg er dum jo. Lad mig lige komme op her. Nej, ej, okay, jeg er mega dum. Jeg er... det her, det er et helvede. Det er virkelig... Hvorfor valgte jeg det her map? Kan nogen svare mig på det? Hvorfor har jeg valgt at spille det her map her? Skulle jeg virkelig ikke have gjort. Det er sådan, jeg skulle bare have tænkt mig om og bare tænkt... Unfair Halloween. Ikke spil det map. Det er... Oh my god. Okay, vi bliver altså nødt til at prøve det. Jeg har det sådan inde i mit hoved. Hvis vi ikke klarer det, så bliver jeg skuffet over mig selv. Så jeg bliver nødt til at prøve at se, om jeg kan klare det så godt, jeg nu kan. Oh, hallo. Flyt dig. Det her, det er mit... Eller min vej. Så nu går vi den her vej alene. Så. Okay. Bum. Op i toppen. Og lad os prøve at se, om vi kan klare det nu. Vi skal herover, men den er bare sådan... Hvad hvis vi hopper? Kan vi hoppe? Vi kan bare ikke hoppe frem. Kan vi? Hvad hvis vi står her? Vi kan godt hoppe her. Okay. Vi kan selvfølgelig bruge den her. Der er barriers deroppe. Så hvad hvis vi hopper herude i siden? Kan vi gå ud i siden? Næh. Kan vi hoppe herude i siden? Tror I... Arh, jeg ved det virkelig ikke. Vi skal bare bruge diamanten, så jeg vil ikke... det vil jeg ikke risikere. Okay, det her det er rimelig svært. Lad os prøve at hoppe tilbage måske. Lad os hoppe over her. Det kan vi heller ikke. Lad os prøve at se. Hvad hvis vi hopper sådan her? Nej. Okay, der må være en... Ja, ikke sådan. Det er ikke sådan. Ej, så gør jeg det seriøst det samme igen. Lad mig komme op. Ej, nå. Altså, hvis vi ikke klarer den her, så ved jeg ikke lige, hvad vi gør. Men der er jo selvfølgelig ikke så meget at gøre. Jeg håber bare ikke... Altså, jeg gider heller ikke, at det bliver en mega lang video. Det var ikke lige planen. Jeg havde håbet på, at det kunne klares sådan forholdsvis nemt. Jeg vidste godt, det var et svært map, men... Jeg havde da håbet, at vi lige kunne være lidt OG og bare... Eller, det ved jeg ikke. Altså, bare sådan lidt professionel og lige vise, at jeg har mange Minecraft over på banen, og så... Vise, at jeg godt kunne klare det, men det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er... Hvorfor hoppede den ikke? Det er ikke fair. Det er ikke fair. Det synes jeg ikke. Jeg hoppede faktisk, og så kan den ikke bare snyde mig på den måde der. Og jeg ved slet ikke, hvorfor jeg bliver ved med at tage den her diamant med, men jeg tror altså, at vi skal bruge den over sammen der, som vi aldrig åbenbart kommer over til, fordi vi ikke kan klare mappet. Så jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre nu, men kom. Sådan der, og lad mig løbe igennem her. Yes, sir. Så. Okay. Der er i hvert fald en trick og treater, og jeg tror, at vi skal give ham en diamant, men jeg er ikke helt sikker. Det er i hvert fald det, der ligesom står på skiltet. Så jeg tror måske ikke, vi skal gøre det. Jeg tror måske, vi skal bruge diamanten et andet sted. Kan vi hoppe her? Nej. Okay, jeg prøvede noget. Jeg prøvede bare, men jeg kan ikke få lov til at komme op, hver gang jeg lander her. Det er altså ret irriterende, at vi ligesom skal dø hver gang. Og jeg vil rigtig gerne bare prøve at overleve måske. Okay, hvis den her video her, den bliver alt for lang, så tror jeg bare, vi går i kreativ og prøver at se, hvordan vi overhovedet kommer igennem til at starte med, uden at vi skal dø af det der lava hele tiden, fordi det er godt nok irriterende, at man skal starte forfra. Vi ved jo godt, hvad vi skal her, det er jo ikke det, der er det svære. Det svære er simpelthen bare at komme igennem herover.
Og ligesom vide, hvad man skal. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre, men vi løber i hvert fald bare igennem det nu. Og så må vi lige se her. Hop. Seriøst, den hopper ikke. Den hopper ikke. Hvorfor hopper den ikke? Og hvordan kommer vi over det her? Jeg forstår det ikke. Kan vi åbne noget af det her? Kan vi højreklikke på noget af det? Åh, måske kan vi. Nej, det kan vi ikke. Okay. Måske kan vi løbe på noget af det her fence her. Vi kan selvfølgelig prøve. Okay, der hoppede den. Kan vi løbe på det her fence her? Det kan vi ikke. Okay. Vi skal herop. Og vi skal derover. Kan man hoppe derned? Nej. Okay. Jamen, altså, jeg ved seriøst ikke, hvad vi skal gøre. Skal vi lige prøve? Nu går vi altså i kreativ. 1. Game mode 1 kan vi ikke. Nå, vent, det hedder game mode. Hvorfor har jeg caps lock på? Game mode creative. Det kan vi heller ikke. Vi kan ikke få lov til at gøre noget. Hvorfor åbnede jeg kisten? Guys, det her, det kan jeg ikke holde ud. Jeg kan ikke klare til, jeg kan ikke holde til det. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke klare det her map. Det er meget længe siden, at jeg sidst har sagt, at jeg ikke kan klare et map. Men i dag, dagen efter Halloween, så er der simpelthen en map, jeg ikke kan klare. Jeg kan ikke komme videre fra det der parkour der, og videoen her, den bliver alt for lang, hvis vi ikke snart stopper. Hvis I selv har klaret mappet, så må I gerne poste en video med det, og skrive 20dxgame i titlen, så skal jeg nok prøve at gå ind og kigge om nogle dage, om der er nogen, der har lavet nogle videoer med det. Mappet, det vil selvfølgelig være nede i beskrivelsen, så hvis I har lyst til at tjekke det ud, så kan I gøre det. Og ellers så synes jeg bare, at ja, det ved jeg ikke. Jeg håber i hvert fald, at I har nyt videoen, og jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej! It's time and we'll be alright.